Det er lidt et sansebombardement, man måske får. Hver eneste billede, man betragter, der ligger et eller andet til grund for den situation, der står tilbage. Og det synes jeg er tankevækkende, når jeg ser det. Og derfor synes jeg, det er mega spændende der. Ser det i Danmark, det her? Jeg synes, det er fantastisk. Og jeg synes, koblingen mellem stedet her og deres fortælling er jo helt vild. Så de har bare forladt tingene, som de bare lader tingene stå sådan der? Ja. Jeg synes, det var meget rørende. Specielt de der private billeder, hvor man ser, at folk har boet, og så er det bare forladt, og hvor de mennesker er henne. Prøv at se den der stue, det ligner noget, jeg er kommet i hos nogen, jeg har passet. Ja. Det, at billederne er så store, synes jeg er meget overvældende, og meget fascinerende også. Det er også bare dimensionen af det, ikke? Jo. Der er helt vildt. Det gør også nærmest, at man ligesom træder ind i den fortælling, som billedet det står for. Ikke? Så det synes jeg er mega fedt. Det er et bryggeri i Frankrig, som også er helt forladt. Jeg synes, det er mega fascinerende at gå og se de her steder her, og selv skulle danne sig indtrykkene, og selv forestille sig, hvad der er foregået, og grunden til, at det er blevet, som det er. Ja. Jeg kan næsten se for mig, der sidder en og spiller på pianoet. Prøv at se derovre. Der var den der rumstation. Det er helt sikkert noget, alle kan gå ind og få glæde af, fordi det giver stof til eftertanke i forhold til den tid, vi lever i nu. Så jeg vil helt klart anbefale, at andre går ind og tager et kig herinde. Det sætter tanker i gang hos både store og små.